Vent lidt. Er du en hund? Det her bryllup er aflyst. Det troede jeg da, du vidste. Hvad får du over? Her kommer bruden. Ja, den her plan havde nok virket, hvis pynten havde været lavet af metalkæder. Okay, nu er det nok. Det er trampetid. For bryllupet! I gjorde det. I fangede klippebruden. Nej, vi gjorde ej. Vi fangede... Nates mor. Mor? Vent, var det din mor, der stod bag? Det er værre end et spøgelse. Men Kimmy, din mor hjalp hende altså. Hvordan regnede I det ud? Jeg mener, hvad fabler I dog om? Lad mig forklare det hele. Det behøver du ikke. Nej, vi kan ikke gifte os nu. Man kan umuligt starte sit nye liv på den her måde. Vent lige lidt, venner. Der er noget, jeg gerne vil fortælle jer. Nate, Kimmy, jeg har kendt jer begge to rigtig længe, og alle ved, at jeres familier kan ikke udstå hinanden. Det var derfor, jeres mødre brugte legenden om klippebrun til at ødelægge jeres bryllup. Men det lykkedes jer at overvinde jeres familiers foragt for hinanden og blive forelsket. Præcis ligesom jeres mødre overvandt deres forskelligheder og arbejdede sammen om at ødelægge jeres forhold. Nej, din mor kan ikke se noget uden briller, så Kimmys mor brugte en kikkert og en walkie-talkie til at guide hende, da hun legede spøgelse. Den slags samarbejde er også essentielt i et godt ægteskab. Det er snille faktisk også. Ligesom da jeres mødre projekterede klippebruden, da hun dukkede op under ceremonien. Udover at det fik spøgelse til at se mere ægte ud, blev begge mødre set samtidig med spøgelse, hvilket fjernede mistanken fra dem. Ligesom den mistanke, jeg fik, da jeg så, at skriften på CD'en matchede Nates mors håndskrift fra gæstebogen. Jeg ved godt, at Nate ikke var ærlig omkring det med spøgelse, og måske er Kimmy lidt for overtroisk af jer til. Men I gjorde det, fordi I elsker hinanden. Det eneste, der betyder noget for nu er, at I aldrig lader jeres kærlighed blive skubbet ud over en klippekant. Fed talestube. Hvad? Nå! Hey, jeg kom der til at holde min forlovertale ved et rent tilfælde. Åh, sikke en lettelse.